Nu står vi i Nyenstad. Det her kvarter blev anlagt af Christian den 3. i forbindelse med, at byen blev udvidet og befæstet i sin helhed. Kvarteret blev anlagt muligvis som med en række bygninger til at huse de af flådens folk, som havde at gøre med de store kanonbåde, som Christian den 3. både fik bygget, men også lagt her i Nyborg til forsvar af Storebælt. Så Nyenstad er altså et helt nyt kvarter på Christian den 3.'s tid, som indgår som en central del af de nye planer for den kongelige residensby.